Velkommen tilbage til Fright Week, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Det er en lille smule hyggeligt. I dag, der spiller vi Dead Silence. Jeg kan ikke beslutte mig for, om det er et eller andet to, om vi spiller. Men vi spiller Dead Silence på Roblox. Men inden vi går i gang, så kunne jeg bare godt lige tænke mig at slå endnu et slag for lampen. Den er stadig på shoppen. Jeg kan ikke garantere, at den kommer til at være der, når vi rammer sidst på året her med julesal og sådan noget. Så hvis du kunne tænke dig at få din helt egen Comkeen Gamer-lampe, så er den altså på shop nu. Den har 16 forskellige farver, plus den kan skifte farve imellem, og der er en fjernbetjening med. Så let's go ind på comkeen.dk. Men er I klar? Vi har superbollinghuden, vilde kaniner. Der er mange her. Jeg er ikke sikker på, at alle kan være med. Jeg tror kun, der kan være 4 nemlig. Er den oppe? Nej, er det det, vi skal? Skal vi her? What the crap? Vi skal så meget derop, skal vi ikke? Trykker play. Create a party. Der er kun mere 4. Der er kun plads til de 4. Comkeen official. Ja, der er flot fyr. Niklas. Theo og Aya. Okay, jeg ved ikke hvorfor jeg kaster mig over kun at spille uhyggelige spil den her uge, fordi jeg hader at spille uhyggelige spil. Men af en eller anden grund, så gør vi det. Ikke også? Og så, det her, det skulle være rigtig uhyggeligt. Dead Silence. Allerede nu er det uhyggeligt. Allerede nu er det uhyggeligt, ikke også? Okay, vi er nede i klokken. We're down in the sewers, mates. Det her, det er vores team. Og hvad laver vi hernede? Vi er tydeligvis kravlet hernede nu. Vi skal noget hernede. Vi kravler ned. Ayas. Skal du med, eller Aya? Aya? Okay, Aya er med. Thank God, det skulle lige så sige. Vi er nødt til at disse Aya, okay? Men hun er med. Hvorfor går I ned i vandet? I får våde tæer, det der? I får sokker og alt muligt? Der var den. En savnet person. Leslie Withers. Forsvundet, mens hun var på patrulje. Hendes patruljevogn kan findes ude i udkanten af byen. Så det er en politidame. Det er en polititjenestekvinde. En politier, der er forsvundet. Men hvad er det med noget at gøre? Men vi må ikke gå derind. Der står der kun for autoriseret personal. Altså, så I kan ikke bare gå derind. Jeg er nødt til at finde en hammer. Den dør vil ikke åbne. Okay, vi er nødt til at finde en hammer, dudes. Gør det bliver hammer. Hammer fedt, hvis vi lige finder en hammer. Hammer! Jeg sagde det, mand. Okay, vi har fundet hammeren. Let's go get the hammers. Og den dør vil ikke åbne. Du skal bruge hammeren på den der. Yeah, buddy! Okay, vi larmer som 10 elefanter, der går rundt ind. Det er nok fint nok, Er noget hyggeligt hernede? Kommer sikkert toner, mens venter, det gør der ikke. Jeg går ud med mod i kanten. Jeg skal ikke noget at blive kørt over noget spøgelsestog, så er det helt sikkert. Der kommer så meget spøgelsestog lige om lidt. Den knirker lidt, den der. Hvad er det, vi finder her? Oh no, det er et lig. Der ligger der i meget lang tid. Der er nogen, der laver sataniske ritualer hernede. Okay, jeg har brug for en hånd, sagde en eller anden. Hvem har brug for en hånd? Kan du åbne den der? Det er en der, man kan åbne. Oh, hallo? Brian, kan du høre mig? Hvem er Brian? Hvor kommer Brian fra? Brian, hallo? Jeg synes, man, vi kan ikke få fat på Brian hernede. Signalet går ikke igennem. Jeg vil holde mig på de skinner der, Aya. Sig det bare lige. Man ved aldrig, hvornår der kommer spøgelsestog, vel? Vi kan heller ikke gå tilbage, vel? Og vi kan godt... Oh. Jeg sagde det! Nu er vi ombord på... Okay, jeg troede lidt, vi var ombord på spøgelsestoget, men det... Jeg tror, mere et hus der. Hallo? Er der nogen herhjemme? Kan man sprinte? Jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg kunne spurte. Du har tjekket kaminen ud. Fedt. Der var ikke noget. Der var et eller andet der. Du vågner op for et mareridt. What? Hvad skete der helt præcist? Mit navn er Leslie Withers. Jeg forsvandt for nogle dage siden, og nu er jeg her. Min hjerne driver som et dybt ocean, og synker ned i vandet dybere og dybere, er der ikke andet end mørke. Du skal ikke se dig tilbage. Ikke se dig tilbage. Nu er nok selv bestemt, om jeg skal se mig tilbage, mand. Selv nu er vi et fængsel. Celle nummer 3. Det var det, Leslie var. Der er noget, der blokerer den anden side. Står der death behind this door. Nej. Nope. Det behøver vi altså ikke, det der. Det er rigtig uhyggeligt uden de her jumpscares, det vil jeg gerne sige. Kan vi ikke få strøm på det, så kommer noget lys? Jeg synes, man kunne gøre mange uhyggelige steder mindre uhyggelige, hvis man bare tændte lyset. I'm behind you. Nej. Jeg ved med mig. Nu siger hun. Jeg ved ikke. Jeg kunne bare få den. Okay. Vi er nødt til at finde en nøgle. Okay. Theo har fundet nøglen. Godt lavet, Theo. Godt arbejde. Det er derfor, du er med, mand. Theo finder altid ting. Nope. Aya, du kan ikke bare stå der. Der kommer så meget spøgelse der. Det her er kontrolrummet. Okay, så kontroller lige noget, mand.
Hvis det er kontrolrummet, så prøv lige at tænde lyset. Cell 1 vil ikke åbne. Var det ikke også den, der var død bag? Er det ikke fint nok, den ikke vil åbne? On, off. Der blev åbnet noget. Jamen hvad? Hvor er jeg blevet af? Skal vi lige tjekke, om den her dør er åben? Jeg er bag dig. Dammit! Stop med det! Oh. What the crap, mand! Der er der nogen fanget derinde! Døren er låst! Jamen, der er Aja derinde! Aja, luk os lige ind. Aja er fanget på den side! Døren er til cell 1 åben! Oh crap! Der er sket alt muligt her, mand! Okay. Jeg har ikke lyst til at være her. Oh, thank god, Aja. Vi har fundet Aja nu. Selvfølgelig kan vi gå op her. Det er klart. Selvfølgelig kan vi gå op på loftet. Der er ikke nogen spøgelser op på noget loft. Det har der aldrig været, vel? Du kan ikke komme til. Det skal ikke være mig, der går forrest. Det skal være dig, der går forrest. Du har hjelm på alt muligt. Aja er klar den. Aja er den modigste af os alle sammen. Det er lidt en op i det her, jo. Hvor man ikke kan hoppe. Nemt. Crap. Oi. Ej, er det dig? Du var blødt over det hele her. Skal du ikke have plaster på? Jeg kan ikke lide det her. Jeg er bare glad for, at jeg ikke er bagerst. Det er altid en bagerst, der bliver spist eller den forreste. Jeg er bag dig. Det kan jeg godt se. Det kan jeg godt høre. Så synes jeg altså bare, vi skal gunne den her. Kom nu, kom nu! Vi er okay. Jeg synes ikke, han er så uhyggelig. Han har en hammer. Jeg har taget hammeren. Ses. Tag den, mand. Okay, det prøver jeg simpelthen til gengæld ikke om. Det prøver jeg mig ikke om. Okay. Jeg har en hammer. Så jeg bruger den et eller andet sted, det kunne være fedt. Hvem? Hvem hvad? Hvor? Altså? Jeg kan ikke lide, når døren åbner. Altså selv. Jeg er nødt til at finde hammer. Ja, den har jeg da. Kom her, gutter. Man kan game for en hammer, mand. Storage room. Beep, bot, bop. Åbnede vi noget? Jeg er nødt til at finde en nøgle til kælderen. Jeg begynder at se mærkelige ting nu. Du har set mærkelige ting hele tiden. Og så bare blevet sindssyg. Begge dele kan godt være rigtigt. Okay, så vi skal have fundet nøgle til kælderen. Hold op! Lommelygt! Stop lommelygt. Lommelygt virkelig igen. Hvad? Det er det, de har tændt det der. Men mindre det betyder, at vi har nøglen. Har vi nøglen? Halløj. Oh no. Oh, det er sådan en æresport. Nej, man krammer. Vi skal ikke have nogen krammer. Vi skal have fundet den nøgle. Han har nøglen. Okay, den er vej. Tilbage, hvor vi kom fra. Vi har nøglen nu. Hvorfor er jeg på fornemmelsen, at lige pludselig så er der en af dem her, der vågner op og giver mig en rigtig krammer. Hernede. Let's go. Theo har nøglen. Alright. Nej. Det her, det er en nedgang til kælderen. Hvor er jeg henne? Så hun fast et eller andet sted? Okay. Jeg ved ikke, hvor er jeg henne. Hvad er det værste, der kan ske? Jeg sidder i en kælder lige nu, optager den her video. Så hvad er det, der er at være bange for? Der er ikke noget bange farligt ved kælder. Bortset fra, at det er svært at komme ud. Hvis der kommer et monster. Øj. Hej. Nej. Der går jeg med mig igen. Men jeg bliver selvfølgelig heller ikke derude, hvor hende er. Men gud, der er nok ikke noget hyggeligt den. Bortset fra ham der bag forhænget. Og man kan skubbe dem her. Vi skal derind. Okay, vi kan bare gå udenom. Alt er fint. Skal vi lige se den der? Den dør er låst. Hvorfor er der så mange døre, der er låst, altså? Det er psykopat-irriterende. But it ain't... Bryder mig virkelig ikke om det der. Hvad er det her for et sted? Drømmer jeg? Det kan godt være. Jeg kan ikke se noget! Mens der har en hjelm på. Jeg må også godt bruge en hjelm.
Ej, det er farligt at være bagerst. Jeg siger bare, at det er altid den der bagerst, der bliver spist først. Thank god. Åben dør. Altid rart, der nogen tænder lyset for os. Der er nok bare sensorer, ikke også? Det er bare lyssensorer, der tænder lyset. Se, det er ikke uhyggeligt, der er noget som helst. Oj. Jeg har ikke lyst til at kigge bagud. Man kan ikke sprinte. Vi går den anden vej. Vi går den anden vej. Løb. Okay, hvordan? Ikke kig der tilbage. Der står ikke kig der tilbage. Du skal ikke kigge der tilbage, mand. Se på det, den her vej, vi skal løbe. Det skulle det her, vi kom fra. Den dør er låst. Det er crap, mand. Okay, Aya. Vi kommer nu. Tak fordi du spillede Dead Silence. Var det det? Så vi blev spist af hende, eller hvad? What the crap? Helt seriøst, what the crap? Vent lidt, hvor er vi hen nu? Strange tall man. Og så er der bare sådan et spøgelseskib hernede. Men historien fortsætter her. Lige her. Hvor tomatkasserne er. Jeg ved ikke, om det er her, vel? Men hun er lige der. Så skal vi sgu da ind i det hus? Men det kan vi ikke endnu. For spillet er ikke ude. Hvorfor er så lille? Hvis I glæder jer til Dead Silence 2 kommer ud, kan I vise super nemt ved at skrive en kommentar på den her video. Og husk også at like videoen. Og så kommer der bare endnu flere uhyggelige videoer resten af ugen. Vi ses i Fright Week.